Motion og frisk luft i en god sags tjeneste. Socialt ansvar. Håb og sammenhold. Her ved Stafet for Livet, der deltager Heden og Fjorden. Stafet for Livet er et anderledes arrangement, Kræftens Bekæmpelse har arrangeret i kamp mod kræft. Kære alle, hjertelig velkommen til Stafet for Livet i Holstebro. Det fungerer sådan, at hvert hold holder deres stafet kørende på banen time for time i 24 timer. På vores hold er vi 35 deltagere, og hver deltager har deres historie for, hvorfor de er med i stafetten. Jeg deltager i Stafet for Livet, fordi jeg blev ramt af brystkræft i 2012. Da jeg bliver syg, så får jeg en fantastisk opbakning fra min familie og fra mine kollegaer og ledelse ved Heden og Fjorden. Det første, der sker, er faktisk, at ledelse og kollegaer samles og fortæller mig, at det her det skal nok gå, og giver mig en tro og håb på, at jeg vender tilbage til arbejdet. Jeg har valgt at deltage, fordi jeg selv kender nogen, der har haft kræft, og så synes jeg, at det her arrangement er en rigtig god og aktiv måde at støtte en god sag. Jeg deltager i Stafet for Livet, fordi jeg synes, det er en god sag. Jeg er rigtig stolt af, at min arbejdsplads vil støtte den her sag, så jeg kan få nogle gode timer sammen med mine kollegaer og kunder. Alle på holdet føler, at de gør en forskel, og det er vigtigt at pointere, at det gør de. Det er helt fantastisk.